YouTube. Jeg spiller med en retard, der hedder Kenny. Vi spiller et rank game, hedder det. Ej, det var sjovt. Vi spiller et normal game. Jeg spiller Katarina. Tid til at få pentakills. Du kan sgu selv tro, det bliver et sjovt game. Er han ikke fabulous? Forhåbentlig bliver det et sjovt game. Jeg plejer altid at åbne som Kata. Ej, det var sjovt. Nu skal jeg ikke lære mig. Men det plejer for det meste at gå ret godt. Det er så sindssygt. Ja, what the fuck? Jeg må en Soraka mødt. What? Den nye Soraka er fucking dårlig. Alt andet end support. Jeg ved ikke om nogen af jer har set den nye Soraka, ikke? Men hun er fucking mystisk. Jeg siger det bare. Calling it out. Den nye Soraka er underlig as fuck. Hjælp mig, Anton. Hey! Au! Jeg skal lige skrue ned på mit løn. Hvad? Jeg skal lige skrue ned på mit løn. Gør det bare. Hvem har de jobber? Det er bare ikke. Jeg skal ind og counter dem, det er fint. Oh my god, det irriterende. Det kommer til at være irriterende, når man mod Soraka early game. Du fucking ikke hvad jeg kommer ind og flash. Okay, nå, okay, ej med dig vejen. Henny må jeg ikke få Sandstorm, Katarina. Er der? Måske. Må jeg? Fuck, tak. Okay. Jeg er ligeglad om det er måske. Hvis jeg får det, så er jeg fucking glad her. Jeg fucking breaker the pisse. What you gonna do? Henny, du ved, du får igen alligevel. Jeg dør. Jeg er først blot. Nej, Henny! Fuck hun gun. Jeg går på det. Kom til Anton. Hvis du er så god. Flash nu for helvede. What? Jeg har ikke min E! Hvad? Jeg har lige... Hvad fanden er det for en fucking bøssepool? Ja, det er Sorakas nye E. Jeg ved sgu ingenting om Soraka. Jeg er dårlig til det her spil. Undskyld, jeg der ser på den her video, jeg er lort. Jeg troede, jeg havde taget min E, men jeg åbenbart kom til at gå 2 gange op på min QP og gå. Godt spillet. Ja, men... spillet power. Som jeg fandt på. Oh my god, fuck Pantheon Blood Player Ribbon. Selvom det er Pantheon, der vinder, men det siger vi ikke. Du må gerne lige gå væk. Og skal jeg gank, når jeg har Q? Ja. Yeah. Ej, jeg får fucking stress i den her røde buff her. Jeg dør nu. Ikke hun. Okay, Hvad kom så? Der var dog lidt lang tid før jeg dør. Der går der lidt lang tid før jeg dør. Jeg får kill! Jeg ved dig. Worth. Det er min skyld, du overlevede. Nej. Jeg kører med Jice. Fuck it. YOLO! Du har ikke set noget, Anton. Du kigger ikke ind i dit lane, før du kommer herop. Jeg spiller ikke med Luxury, Kenny. Jo, det gør du nu. Jeg kigger ind i min lane hele tiden. Ah! 4 hit! Nej, du skal ikke drain hende, hun nakker dig. Eller ikke. Gå væk. Gå væk. Jeg er en til at vi taber Swimming around in a vagina. I'm swimming around in a vagina. I'm swimming around in a vagina. And I'm trying to make a princess. Hvordan kan Soraka være level 5, mand? Jeg fucking nakkede hende, før hun nakkede mig, hacker. Hun er bedre end dig, Stella. Oh my god, hvor jeg dodger alt hendes lort. Kenny gank midt nu. Nu. Kenny. Du kan sgu da se, at jeg har gået tilbage i din stive stråle. Jamen, du er ikke gået tilbage endnu. Jamen, jeg har sgu den med mig. Fuck, du er mega Soraka. Fuck, du gider ikke være mod Soraka, mand. Fuck. Jeg tror sgu, den bliver god med. Er du det? Det er fint nok. Hendes nye Q er sindssyg med det. Fuck, man, jeg dør nu. Eller ikke. Det er bare en mand.
Please, Kenny, jeg lader som om jeg er fucking bange. Hun har sin røde trinket. Vej tror vi ikke kan se en her er på fornemmelsen. Wow! Kenny, Så du please. lige det der player vej? Nej. Jeg stod der, og så kuglede hun derhen. Hun er god, Kenny. Nej, jeg stod der, og hun kuglede derhen, og hun stod der. Hun er god, Kenny. Ja. Can't deny it. Bare bliv der. Hun får blå bare. Jeg ruter. Gør dig om at nakke dem. What? Fuck dig, mand! Kenny, bait. Soraka kommer bagfra. Kenny. Bait dem herhen. Så gå sgu der! Ja, det gør jeg sgu da også. Men du gør jo ikke noget skade, fordi jeg glemmer, du fucking fiddle. De er begge to flasher. Har du ikke jo? Nu har jeg. Det var 2 flashes, og en ignite. Stadig, jeg havde helt glemt, at den nye Soraka ulti healer så voldsomt meget. Jeg ved sgu da Men den healer virkelig meget, den nye Soraka ulti. Det er så broken. Please ikke sige Soraka på den. Soraka på den. Vej hun dør til den. Hvis Vej hun går hen efter det, så må jeg råbe. Jeg tror hun går tilbage. Kenny? Kan ej? Hvis du skal have Sandstorm, Katrine, så får du ikke min buffer. Okay. Hvornår får jeg Sandstorm, Katarina? Ikke sikkert! Men du må nok godt. Yeah! Så bliver jeg glad. Så bliver jeg glad i min sjæl. Så bliver min følelser glade. Så bliver jeg rigtig glad. Altså nogle gange tænker jeg, at du er et menneske, eller er du bare komplet idiot? Det ved jeg ikke. Det ved jeg nok i morgen. Den der... Lad mig få assist. Bare skram hende. Kun skram hende. Jeg skal have assist på det her. Sælger mig først. Jeg skræmmer hende her. Hvorfor må jeg ikke få assist? Yes! Hvorfor må jeg ikke få assist? Sorry Kenny, jeg havde bare brug for Magi Stacks. Ved du hvad jeg siger til det? Har du dit ult? Oh my god. Nej, kan Mark, der kommer bagfra. Ved du hvad jeg siger til det? Grab the base! Ja, så skulle det dræbe hende. Får du hende ikke? Det gjorde jeg ikke, det der, vel? Du har kræfter med lort til spillet. What? Nå, jeg troede Fizz fik assist på det, eller ikke Fizz, jeg troede, hvad hedder det? Jo, jeg troede Fizz fik assist på det, men... Don't flame, that's flame. Oh my god! God! Det er godt. So godt. Det er godt. Bare rolig. Ligegyldigt om det ser dårligt ud i starten af gamet, og vi sutter pik, så skal vi nok lave et comeback. I can be your hero, baby. Jeg får den. I can kiss away the pain. Har du problemer, Anton? Ja, jeg har problemer i mit liv. Anton? I will stand by you forever. You won't take my breath away. Han har bare kommet lort til at ramme, mand. Skal jeg lige vise jer, hvordan man rammer det her pisse her? Outplayed. You hero, baby. Kom nu væk. Godt, Jeff. Jeg vil så lige sige, at den er ret svær at ramme med den Soraka. Ja, det skal du jo sige. Det er bare fordi, jeg får den mildt til godt. Jeg synes selv, den er svær at ramme med, mand.
Den er fucking nem at dodge. Jamen, så også fucking lort spillet. Så dårlig kendt. Altså, det er en bronze 3, der snakker, ikke? Tidligere bronze 5. Bare lad være med at lytte til ham generelt. Anton, det nævner vi ikke. I can be your hero, baby. Til den tid, du får mange subscribers til det, så har jeg mange likes på videoerne. Så har du mange likes på videoerne. Så ligger jeg fast. I'm gonna die for some reason. Nej, fjern! Kan du... Slow. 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 Please, Kenny! Nej! Hvordan har hun allerede sin Q i når hun nu lød mig? 7 steder. 7 steder på her. Dobbelt kill, hvad fanden laver vores? Der er spotlane fucking 24 på dem. Slap af igen. Dobbelt 7 steder. Anton, jeg stjæler deres blue buff. Og Soraka. Den spawner først om 20 sekunder. Jamen, når hun løber op for at tage den, så har du ikke en water op. Så skal du nok lige bort der. Jamen, har du egentlig en water op? Min water der. Min water, den er væk. Har du ikke din oppe? Nej. Fucking nu. Du kan også bare tage den nu. Tag den nu. I dare you. Vej, hun kommer. Vej, hun kommer, og hun siger nej, hun er nede i bot. Tag den. Oh shit. Ah! Hej, riven. Tag den. Så lad mig på den, så må du få vores. Nej, hvorfor kan jeg bare ikke tage den her? Hvis jeg har mulighed for det, så lad mig lige tage den. Tak. De gider ikke engang prøve på at tage mine. Jo. Skynd dig over til den, Ken. Anton, du går med. Okay. Tager lige midt fra. Nej, kom nu for helvede, din stivstøder. Team, så kom sgu da hjælp for helvede, de fede spasserdyr. Fuck dig, Soraka, mand. Jeg fucking godt, som du ikke får blubber. Hun fik ikke blubber. Sådan noget. Skal vi snakke dem? Jeg har ikke noget med det. Men virkelig, man skal... What you want me, bitches? Bitch, attack. Det skulle da en muligt. Au. Let me be your hero, baby. Du er god til at ramme. God til at ramme! 4 fiddlesticks. Så 4 du overhovedet ikke nogen, Kenny. Du er så dårlig. Jeg kunne ikke 4. Seriøst, Soraka ult. Please. Nej, vel? Det er så fucking løgn, det der. Det er så løgn. Det er så løgn. Soraka. Such a noob champ. Anton, du er lort til spillet. LOL! Oh my god! Nej! Oh my god! Du blev bananer. Jeg var på dig derfor. Help! Du fik en banana i hovedet, jeg var på dig. MF and Blitz. What the fuck are you doing? We killed this! It happened! Mostly MF. Blitz did a good job. Det var Soraka heals, ikke? Efter hendes rework, så er de så fucking broken, ja. No one. Let me be your bitchy baby. Kenny, vil du ikke spille Strike og sådan noget bag? Jeg er Strike. Eller Dota? Jeg er heller ikke Dota. Hvad? Jeg er heller ikke Dota. Jeg overgår ikke LOL, jeg gør ikke. Jeg vil spille noget andet. Det er sko. Nej, ikke. Jeg synes sådan noget LOL-agtigt, det der mener. Fuck dig. Noget andet LOL-agtigt.
Nej, kom nu bare her, så lægger vi dem her. Så her. Jeg ved ikke, hvor du er henne, når du er derude. Okay, jeg kommer. I can be a hero, baby. I can give Triple kill Orino. Triple kill dem. Hvis du ikke får det, så får du på det. Kan det komme til på mål? Okay. Wow. Ja, altså, du kan også bare gøre, så vi ikke får kill. Altså, go in! Du skal kraftedeme ikke gøre noget med mig! Det er det rigtigt. Okay, er du klar? Skal du lige se place her? Let's try it. Fuck my life. Jeg kommer til dig. Men var det der et hook, eller var det hende selv, der hoppede? Det ved jeg ikke. Det så bare ud som om det var hende selv, der hoppede, men det kan godt være, at min grafik bombede. Du kan ikke se, hvad jeg gjorde. Du så ikke, hvad jeg gjorde, Anton. Jo, jeg gjorde. Jeg troede, hun var der. Jeg ved det godt, men det går. Jeg rullede. Du skal ikke vinde. Oh shit. Faktisk så jeg det ikke. Jeg kunne bare godt regne det ud, når du sagde det sådan der. Så kunne jeg godt regne ud, du ultede et sted, hvor der ikke var nogen. Jeg ultede herinde. Nej, ultede du hen til Baron? Jeg ved ikke. Nej, men du blev... Det meste der med, at du ultede hen over Baron, så targetede den der bare. Jeg fik næsten Baron. Vi skal næsten lave en hide and seek video på, helt ærligt. På et tidspunkt. Hvor er det ikke kidding. Help i midten, man. Altså. Du går også spawner om 10 sekunder. Oh my god, der er et free pentakill herinde. Au. Please. I want penta. Så har hun ikke nogen. Ej, du kan sgu da se, jeg står og tager din blue, så skal du kraftigt ikke gøre på. Hvad fanden sker der for, jeg ikke kan gøre noget her? Hjælp! Hvorfor har hun allerede kørt? Pentono! Eller ikke. Hvilket program bruger du til at flyve med hende? OBS. OBS? Okay. Koster det ikke noget? Nej, OBS er gratis. Jeg skal fucking have OBS. Det er ikke rigtigt, altså det er ikke en specielt god grafik til gengæld. Det er det eneste problem. Og det mener jeg, det er faktisk det eneste problem med sådan noget. Er det ikke god grafik, hvis du køber det? Jeg vil have den her blue. Jamen så må du dræbe en her. Jeg kommer til dig. Jeg kommer til dig. Nej, jeg nåede. Hvad fuck var det? Jeg nåede ikke fyringen. Jeg kan det nej, en skole til fyringen. Ej, jeg ved ikke, hvad du prøvede. Det havde set godt ud, hvis du faktisk havde... Altså, hvis du faktisk havde... Ja, noget til at komme igen. You know what them do. Oh my god, jeg har 17 stacks. 20, so close to 20 stacks. Ved du, hvad jeg gør ved det? Hvad? Skal lige hjem. Jeg har endda snart min level. Jeg sagde jo til jer derude, mand. Ligegyldigt om det går dårligt i early gaming. Så er det, hvad jeg gjorde. Hvad? Så er det, hvad jeg gjorde, der kom... Nidelig kom til på den fuld, der er bare egentlig tørret, hvor hun teleporter. Vi fik kill, men jeg døde til bare bagefter. Worth. Jeg dræbte en kat. Jeg kalder Wolf. I call Worth. I call Værd. I call Werf. I call Wolf. Let me top please. So I has enough for Rabadons døds.
Han kan se, hvad jeg skrev i kommentarer. Jeg er ligeglad med dine følelser. Jeg har råd til reference, nej, det har jeg ikke. Stop med at skrive dine følelser. Jeg er ligeglad med dine følelser. Jeg er ligeglad. Du begynder at bygge tuden nu. Jeg skal lige have min Rabadons dødskap. Oh my god, det er meget damage til Deal Hansen. Oh my god, jeg har næsten 600 AP. Hvor er det dumt. Er der ikke nogen, der er med til at tage Baron? Fuck, MF skader meget! Hun critter sådan 500 på fisk. Hallo, de kommer ned til jer, de kommer ned til... Oh my god, de har bare intet map awareness, det her hold. Oh my god, this team har stolen oh my god. Nej, min er ikke fighten alligevel. Fucking lad mig nu... Fuck dig, hårdt i røven. Du kan bare lære at bruge dine spells. Oh my god, virkelig. Virkelig. Jeg fucking hopper til hende, så bliver jeg hugget om på den anden side. Oh my god. Yeah. Jeg stopper den for vilkår. Pro Fiddledix, please. Så I skulle lige tage gående, så fanden er det for nogle bøsser, ja. 20 stacks! 20 stacks! 20 stacks, baby! Vi skal høre fulde stack. Mit øje. Ah! Oh my god, the damage! Even more stacks. Det var kun på grund af mig, der fik dem kills der. Okay. YouTube. Bully lolly. Jeg skal også med Jazz Oxyder. 20 stacks Kiori. Jeg venter 20 længe. Der var den. Oh my god, look at me item. Kom her, Kenny. Kom her, så er der Kenny. Jeg vil have et Penta i det her game, men jeg fucking føler for det. Is this my time to shine? Is this my time to shine? Han laver han. Fuck han. Oh my god. Oh my god, gameplay. And now we destroy them. Destroy them! Jeg får vildt til det. Det må du give mig ret i, jeg får vildt til det. Det du ikke. Se de der mechanics, man. Mechanics are amazing. Ja, se min hoppeskill. Ja, det er jo ikke engang sjovt mere. Oh my god, this play. Au. 0-3-22 lidt. Det er godt nok vel, jeg synes. Det er det bedste, man 0-3-2. Det er det bedste, jeg har set, men det er godt nok.
Yes, min Google for noget. Alligevel ikke 1944 og 161 svar. Jeg har faktisk endda klaret mig okay med. Oh my god, is this my pentakill? Is this my pentakill? Er det nu, jeg skal komme i noget, eller det? Er det nu? Is this? It's now or never, girl. It's now or never. Let's go crazy, crazy. Jeg kommer kraftigt med en udlægger de penge. Det gør du ikke, mand. Jeg skal have mit pentakill. Jeg gør sådan, du ikke får det. Altså, jeg ender med at gå 1 ved 5 på et eller andet tidspunkt og få pentakill. I'm not even kidding. What? Okay. Hej, Soraka. Kæft, du er god sådan, mand. Ved du, hvad jeg siger til dem? Jeg siger Chris, to the maximum. Nej, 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 nej! No pencil for you. I can still get caught, I guess. Nej! Flashede du? Nej. Oh god, det kommer med på videoen, det der skrig. Prøv at se, jeg pører noget flash. Au! Oh my god! Du blev ellers Jeg fucking... skader, jeg gør. Du blev ellers fucking denarret af hende. Det må du sgu give ret i. Wow, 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 wow. Hvorfor fanden går du igen? Nu kommer de penta. Nej, nej, no! 1 second off. Hvor mange stacks har du nu? Ja, jeg røg så ned på 13. Ved du hvad jeg siger til det? Nu er det min tid til at få pentaen. Is it your time to shine? Nej, jeg har stadig ikke fået penge til endnu. Nej, så får jeg det bare først. Less. I'm recording for a video. I really wanna get a pin. It's my time for penta. Come get the now, bitch. You know what? Get the now, bitch. Kom nu! Ja, jeg kan stadig nå det. Nej! Må ikke dø! Jeg dræber hende op i basen. Fuck dig, Soraka. Nej, vel? No. Kom så, fontane diver. Fontane dive. Nej! Åh! Fuck, jeg nåede ikke engang at lave min W. Hvis du nåede det, så har du fået killet. Oh my god. Det var sådan en video, se!